Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Se, jeg er faktisk lige kommet til Sverige. Jeg har kørt cirka 3 timer fra København af. Bare deroppe af E6'eren og E22. Så ender man heroppe i Flisehult, tror jeg det hedder. Lige nu er jeg lige gået en lille tur, fordi om et øjeblik, der skal jeg faktisk ind og lave et oplæg, en præsentation lige herinde bag mig, for en stor dansk konsulentvirksomhed. De er simpelthen 600 mennesker, der har inviteret alle deres søde og seje, succesfulde medarbejdere op på en camp, hvor de har slået telte op, og en gang om året, så inviterer de alle medarbejderne op, og så dygtiggør det sig. Og det er blandt andet en af deres ingredienser til så meget succes, de har. Jeg er lige kommet tilbage fra min sommerferie her og været væk i 5 uger. Det har været fantastisk. Det gør jo, at når man kommer nogle gange væk fra det, man laver i sin hverdag, så sætter det en masse tanker i gang. Så jeg har tænkt rigtig, rigtig mange tanker. Både om jeg nu laver det rigtige, hvilket jeg har fundet frem til, det gør jeg. Jeg er meget passioneret for det, jeg laver, så det er jo heldigt. Men jeg har også tænkt på, at jeg nogle gange måske har lidt mere travlt, end hvad godt er. Har lidt mere travlt, end jeg egentlig måske nyder det. Så nogle gange så kan man godt have en tendens til at bare løbe og løbe og løbe. Nogle gange så ser jeg mig selv som, forestil dig, at du kører ud på motorvejen, og så kører du bare derud af 110, og så ser du bare inde i rabatten, der kommer der bare en eller anden mand løvende på fuld drøn, med armen op og ligner sådan en saks, når man løber. Og så stopper du op, så siger du, hvor fanden skal du hen? Og så siger ham manden, det ved jeg ikke, jeg skal bare derud af, det skal bare gå rigtig, rigtig hurtigt. Og sådan har jeg taget mig selv i at have det nogle gange med bare at skulle løbe, så pishammerne hurtigt nogle gange, så hvor jeg tænker, hvor skal du hen? Hvad skal du nå? Hvad er det, du skal? Og så glemmer man nogle gange alt omkring sig, og alt det bare fokuserer på arbejde, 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 og mål og succes og karriere, og hvilket også er fantastisk nogle gange. Men andre gange, der skal man altså lige stoppe op og trække vejret helt ned i maven. Og så skal man stille sig selv spørgsmålet, er jeg glad? Laver jeg det rigtige? Hvad er min mål? Hvor vil jeg gerne hen? Fordi at mange mennesker, de løber simpelthen så hurtigt hele tiden. Og når du spørger, hvad de skal, så ved de det ikke. Måske ved du det engang selv. Men det er altså ret sundt nogle gange at stoppe op, og så lige mærke efter, man har det godt, og man laver det rigtige, og man ved, hvor man skal hen. Har man en strategi? For nogle gange kan det faktisk godt være, hvis du lægger dig en rigtig strategi, lægger en plan for, hvor du gerne vil hen, sætter et mål, så kommer du måske meget hurtigere derhen, end hvis du bare stresser afsted. Fordi så er du meget mere klog. Og hvis du er rolig i kroppen, finder balancen, trækker vejret helt ned i maven, så er der også langt større sandsynlighed for, at du kan tænke kreativt og bruge din hjerne på en rigtig, rigtig god måde. Så nogle gange, så prøv lige at stoppe op. Spørg dig selv, hvor er jeg på vej hen? Og skal jeg nå det i morgen, eller kan jeg godt lige nyde mit liv lidt mere, og så måske skrue 25% ned, eller 30% mere, og så nå mit mål om et år, i stedet for om et halvt år? Så er du nået dit mål, og så har du haft det godt samtidig. Så jeg tror, det er sundt nogle gange lige at mærke efter, hvordan du har det, og om du laver det rigtige, og du ved, hvor du er på vej hen, og du også har en strategi eller en plan for det. Og det behøver ikke være en højpandet strategi, hvor du laver en masse forskellige smarte strategiplaner og alt mulige visioner og missioner. Det er bare lige nogle gange på et stykke papir, eller lukkepapir, en serviet, eller en gammel kagepose fra et bageri eller et eller andet. Bare gør det enkelt, men find ud af, hvor vil du hen, og hvad er din plan? Og så tag det helt stille og roligt. Du skal nok nå det. Vi ses.